Jo, hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg sidder i dag her i min stol, og jeg ved godt, jeg har zoomet lidt ind, ikke også? Men det er fordi, at fordi jeg har sat mit kamera her. Men i dag, der tænker jeg, at vi skulle snakke om YouTube. Fordi så mange af jer ved, så har YouTube haft nogle problemer her på det seneste. Og der er egentlig ikke nogen, der ved helt, hvad der foregår. Folk, de får ikke lige så mange views, som de har gjort. Folk, de bliver demonetized, så de ikke kan tjene penge på deres videoer. Og det er faktisk en rimelig alvorlig ting, fordi folk, der ligesom lever det her, de bliver nødt til ligesom at få de penge for deres videoer, som de laver, og som der faktisk lever op til de krav, YouTube stiller. Men de ryger en eller anden grund i et eller andet slags filter, og så tager YouTube egentlig bare video ned. Som om, altså, ja, de tager i teorien ned, fordi de kan ikke tjene nogen penge, og så har den egentlig ikke nogen betydning for YouTuberen. Jeg lider ikke selv af det problem. Jeg har en second kanal dog, hvor der er nogle gange, hvor den så bliver, får det der gule mærke der, og så skal den så ansøges om, og så kunne blive monetized igen. Men altså, det er en af problemerne, der man ikke tjener penge på det. Men i Danmark, så er det store problem, det er, at ikke nok med, at du ikke kan tjene penge på det. Video bliver ikke recommended til folk, det vil sige, at når den bliver smidt ud i subboxen, den får nogle views. Hvis den så bliver gul, så vil det sige, at den ikke kommer op i anbefalede videoer. Hvis jeg sad og så en video med en unboxing af en mobiltelefon, så vil jeg for eksempel ikke blive anbefalet en eller anden, der har fået de monetized video, hvor han snakker om en mobiltelefon. Der vil ikke være nogen chance for, den kan blive anbefalet, fordi den rører ud af det her anbefalingsfilter. Det er pisse træls, fordi der er mange store danske YouTubers, der ligesom er afhængige af det her. Jeg har blandt andet set, at halvdelen af mine visninger, de kommer faktisk fra folk, de går ind på videoen fra en anbefalet video. Så der har rimelig meget at sige, og det vidste jeg engang selv, før jeg ligesom tjekkede det. Det er så en af tingene, ikke også? Og det andet, det er lidt, og jeg ved ikke, om det er noget, som folk de ved, og det, jeg vidste det heller ikke selv, men det var fordi min ven han sådan skrev til mig faktisk for nogle uger siden, men jeg har faktisk sådan lagt mærke til det ordentligt nu, fordi nu har han faktisk sendt nogle screenshots, hvor de giver lidt bedre mening. For nogle uger siden, der var det, at han skrev til mig, min ven Mikkel Kro, han skrev til mig omkring, der er jo et link til ham nede i beskrivelsen, så tjek ham lige ud, han laver nogle sprøde ass memes, jeg kigger lige derover, så jeg lige kan se, at alt er i fokus. Men det han sagde til mig, det var at jo, har du set din video på hot? Og så er jeg bare sådan, det er den der ikke. Så går jeg ind og tjekker. Den er ikke på hot. Så siger han, det er den der. Så sender han et screenshot, hvor der faktisk står, den er på hot. Han sender et screenshot, hvor der står, den er på hot. Og det tænker jeg sådan, det er da lidt mærkeligt. Hvordan kan det være? Og så, ja, så tænker jeg egentlig ikke nærmere over det. Det er nok bare fordi, det var et eller andet, ja, det var en anden fejl. Hvad jeg så finder ud af i dag, det er, at der faktisk måske rent faktisk er en anden slags hotliste. Altså der er personer, de får forskellige hot lige nu lister. Og det ser jeg lidt som et problem, fordi hot lige nu listen, det skal jo ligesom have top 50 i Danmark. Og jeg har allerede brokket mig meget over den her hot lige nu liste, fordi der er alt for meget udlandsk content. Det er en dansk hot lige nu liste, det er ikke en international, den er dansk. Så det giver ikke nogen mening, at vi har så mange engelske videoer her på. Hvis man sådan talte dem, jeg tror vi max får 10 danske videoer. Og det der er lidt mærkeligt ved den her liste her, det er, at normalt så er der mange danske videoer på listen, men jeg synes her på det seneste, der er ikke kommet næsten nogen danske videoer. De folk, der plejer at ligge på hot, plejer ikke at ligge der mere. Og jeg ved ikke, om det er fordi YouTube, de har fikset et eller andet deres algoritme, sådan de har lavet et eller andet om, for de har ikke fikset det i hvert fald. De har lavet et eller andet om, så så den tager nogle anderledes videoer. Men jeg nægter simpelthen at tro på, at der er så mange danskere, der ser de her videoer. Det nægter jeg simpelthen at tro på, fordi jeg tror ikke, altså publikum i Danmark, det er meget ungt, så jeg tvivler på, at der er så mange, der ser sådan noget udlandsk content her. Så i hvert fald, det forstår jeg slet ikke. Men en anden ting, det er, at jeg har fået tilsendt 4 screenshots, hvor han har sendt mig hans hot lige nu list, fordi jeg fik den her teori, fordi han sagde, jeg var på hot, med en eller anden video, som jeg ikke kunne se, der var på hot. Og det er sådan, lige nu, så har jeg en video på hot, og det er på min second channel, hvor jeg sidder og reagerer til nogle memes. Ja, min second channel, og der kan I se, hvis jeg går ind på videoen her, så kan I se også, at den har den ligger ved nummer 41 på hot lige nu. Fint nok. Så sender man sig de her screenshots af hans, og I kan se her den 18.11. Det er lige for noget tid siden, at jeg sendte mine screenshots her. Der kan I selv se, at det ser nogenlunde ens ud, hvis vi lige scroller op her. Der er ikke så meget forskel der. Det ser rimelig normalt ud. Men det I kan se her, det er, at jeg faktisk har en video på min second channel, som der åbenbart ligger på hot. 3 dage siden, 62.000 visninger. Og det tænker jeg er lidt mærkeligt, fordi du kan kun have én video på hot per kanal, du har. Så jeg går ind og tjekker. Det er nye YouTube, det går nok langsomt. Men jeg går ind og tjekker her, og der kan I se, den er ikke på hot. Den er på min vens hot lige nu list, men den er ikke på min. Og så sidder jeg og kigger her. Marcus Hurti, så kan MC. Hvis vi går ind på Marks second channel her, så kan vi også se, at den er heller ikke på hot lige nu, men den er på min vens hot lige nu. Og jeg ved ikke, om det er fordi han har et eller andet, han har sagt, at han er under 18 eller sådan noget. Jeg tror han har sagt, at han er over 18. Og vi burde også få sådan nogenlunde de samme video her. Og igen, jeg tjekker også lige før Frederik Truslev, der står at han har en video på hot lige nu med sin mormor. Så går jeg ind på videoen også, og den er heller ikke på hot her. Og det er mærkeligt, fordi at jeg har ikke fået nogen beskeder om, at den der video, den er inde på hot. Den er en anden end der. Altså der de er kommet ind på den der hot list, finder det sygt mærkeligt, fordi der er rigtig mange af de her hot videoer lige, som jeg finder, som jeg kan se her. De ligger altså ikke på min, og de ligger langt fra samme sted i hvert fald. For eksempel, vi kan også se Benjamin Jensen her. Jeg kan ikke umiddelbart se ham på min. Jeg kan ikke se ham på min hot lige nu, hvis jeg lige kigger. Han er der ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker for det her. Det er voldmærkeligt. Og man kan se her, at den der video, den er røget af hot, og det er footage også. Men på min, der ligger footage sted her. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at det er fordi, jeg har måske delay på min eller sådan noget. Det kan måske godt være derfor, at min er sådan en dag forsinket, at der er måske lidt forsinkelse på. Men det er nærmest 2 forskellige hot lige nu lister, og det er 2 forskellige videoer. Typer, der ligger derinde. Umiddelbart så ser det lidt ud til, at det er bare min hot lige nu liste, der er delay på, men det giver bare ikke nogen mening, fordi en video, den skal jo ligesom have det der mark med, den er på hot. Og det er jo ligesom, og det er lige meget om du er på en, hvad for en bruger du på dig. Jeg tror, hvis vi prøver at tage, jeg tror så er sygt her, så går ind i Microsoft Edge, bare en anden browser, prøver at trykke ind. Der er den heller ikke på hot, så det er nogle mennesker, der er logget ind med Google, der har den på, der er på hot lige nu listen. Og vi tænker, hvis vi tjekker her, hvad der er hot lige nu i Danmark på den her, altså,
Det ser ud til, den liste, jeg har, det er den, der er mest normal, men det kan være nogen, de er måske en eller anden beta eller andet. Jeg ved det ikke helt. Jeg har ingen anelse om, what's the matter her. Og det er voldmærkeligt, og jeg synes godt nok, at YouTube de snart skal tage sig sammen, fordi at det begynder at skræmme folk ikke fra platformen, synes jeg. Fordi personligt, så ser det altså lidt ud til min optik, at YouTube de sidder, det er en søgmaskud. Og ja, YouTube det er en underskudsforretning lige nu, men teknisk set, så står YouTube faktisk i minus, men de får jo så penge ind på andre måder og på andre fronter, fordi de Google ejer det. Får de penge ind i nogle andre selskaber og sådan noget, ikke? You get me. Men YouTube i sig selv, det er en underskudsforretning. Jeg ved ikke, guys. Det er fucking mærkeligt der, guys. Jeg synes egentlig bare gerne, jeg vil dele det med jer, fordi at I don't know what's happening. Nobody knows. And it's killing. Killing YouTube. Altså, jeg ved, at der er flere, der begynder at gå til streaming, fordi Twitch, det er trods alt en lille smule lidt mere nice, og ikke bare sådan, altså der er lidt mere community indover. Der er ikke nogen kommunikation med YouTubers på nogen form, og folk, de bliver bare demonetized ud af. Jeg ved også, Robin Kai, han bliver fucking demonetized hver eneste evig video, og de røger filter, de hele svineriet, og mine videoer også, de røger filter, tror jeg. Det er bare det der med, at når en video bliver demonetized, så i teorien, så har YouTube faktisk straffet videoen, fordi den får ikke mulighed for at blive recommended. Du skal gå direkte ind på en persons kanal for at se den, så det er ikke sådan, at det er den ligesom bliver anbefalet til folk. Og det har altså rigtig meget at sige, guys. Det er egentlig ikke meget at sige. Det er over halvdelen af mine views, der derfra næsten, at jeg kan se ind på min analytics. Så i hvert fald, guys, jeg tror, jeg vil wrap this up, og så sige, at det var det for i dag, fordi at jeg synes egentlig bare, at jeg godt vil dele det med jer, fordi jeg synes, det er pisse åndssvagt det her. Og jeg ved ikke lige helt, hvad fuck der sker. Hvis der er nogen af jer, der har en idé om, hvad det her det er, det ser lidt ud til, synes jeg, at det er, jeg har fået en early hot lige nu i list, at det er videoer, som der kommer på hot det her, fordi nogle af dem, de er der ikke endnu, og dem, der så står hernede i bunden, det er dem, der ligesom er blevet udskiftet, det er dem, der har været hot i sidste uge, og den ligger så stadig her på, og så kan det så være, at dem ligesom bliver byttet ud, så jeg tror, det er fordi, at han måske har en hotlist, som der ser lidt nyere ud, men det er stadig mærkeligt, at folk giver forskellige lister, og I don't know. YouTube is weird, my dudes. YouTube is a weird.